alle sammen. Jeg er blevet udfordret. Ikke her på YouTube, men en af mine venner. De siger honning, så noget honning og så en chokoladekiks, så et halvspist æg. Chokoladeæg. Nå, men jeg skal bare komme i gang. Og den siger, at jeg skal 2 sekunder, sådan her. Nej, ikke 2. 30 sekunder. Så lad os bare gå i gang. Og jeg skal spise det, næsten det hele. Den behøver jeg ikke spise så meget af. 3, 2, 1. Det er ikke helt rædigt, med. Kom bare. Det var klamt, det der. Nu skal vi bare gå videre der, hvor vi brænder fra lige at spise en færdig. Det smager stadig af honning, og fuck, det er klamt. Blomster. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager den frem. Jeg føler bare, at jeg kan stoppe lige nu. Den her, den kommer ikke lige til at hedde noget. Jeg tror nok, at den kommer til at hedde, at den Frederik blev udfordret. Fuck, jeg er klistret. Her. Lad os komme i gang med påskeægget. Ja, farvel.